Okay. Regelmæssige verber. AR, ER, IR. Step by step. Det første, det gør, det er, at du finder endelsen og ser, om det er AR, ER eller IR. Bagefter, så fjerner du det, og så finder du stammen. Og så finder du ud af, om det er første, anden eller tredje person, og om det er singularis eller pluralis. Og så finder du, hvilken endelse du skal bruge, og så smækker du det sammen. Og nu vil vi vise endelserne. Ja, med AR-verber, så er endelserne O, AS, A, amos, eis og an. Så hvis vi for eksempel vil sige, vi synger, så tager vi infinitiv af cantare, og så fjerner vi AR, så den hedder kant, og så sætter vi så amos på, og det er så vi synger. Ja, så har vi også nogle ER-verber. Det kunne være komert, at spise. Og ja, det er så meget ens. Du fjerner ER, og så tager du stammen, og så finder du en endelse. Så hvis jeg nu vil sige, como, jeg spiser, comes, du spiser, og så videre. Og så med IR-verber, så er det igen det samme, og endelserne de hedder O, ES, E, imos, is og N. Og så skal du selvfølgelig huske trykket, fordi man kan ofte komme til at lægge trykket forkert, og trykstregen bestemmer jo altid trykket. Og ja, hvis det er konsonant, så skal du lægge tryk på sidste vokal, minus hvis det er N og S. Og hvis det er en vokal, så skal du lægge trykket på næst sidste vokal, og hvis det er N og S. Det var så det. Tak for at I ville lytte.